så vil jeg gerne ringe til min ven Spøgels, og måske kan fortælle, hvor Yeti er. Jeg ringer det. Ja? Spøgels er dig? Spøgels? Spøgels, det er fordi, at jeg står hernede i kælderen på Horsens Gymnasium, Spøgels. Og der er fordi, jeg skulle lige høre, om du har hørt om noget sexkriminelle og nogle juleløjer hernede med Yeti, Spøgels. Ja? Ja? Han ved det godt. Og da så Spøgels, han havde fortalt mig, at der faktisk var foregået noget sexkriminelt nede i kælderen, så begyndte jeg at lede. Jeg kunne høre små lyde rundt omkring, som gjorde, at jeg ledte endnu mere. Derfor så fandt jeg frem til, at det var Kukke, for det er jo nys også. Ja. Spøgels, jeg synes simpelthen ikke lige det her, det kan passe. Spøgels, at det var nogen for Dionysos, Spøgels. Ej, Spøgels! Nu laver han løjer med mig igen, Spøgels! Ej, for pokker! Han er simpelthen sådan en drillepind her i juletiden. Måske er der bare nogle juleløjer i det hele, som et Spøgels han bare har fundet på det hele, så er det måske slet ikke en Yeti. Spøgels, for pokker!